Hej bedstefar. Hvad så er mit barnebarn? Du skal huske, du må ikke bande ligesom mor sagde. Nej, det kan jeg heller ikke. Du ved godt, mor hun ikke kan, du bander ikke også. A few moments later. Ej, bedstefar, for helvede, du skal ikke blive... Okay. Ej, for helvede! Ej, bedstefar. Ja. Vi skal ind. Kom, vi skal ind i en bil. Jeg går ikke så hurtigt. Hallo, jeg ikke går. Tom ned. Jeg går ikke så hurtigt, og jeg hedder Flemming. Hallo. Bedstefar, det kom. Så, parker den, bedstefar. Kom med ind, bedstefar. Vi skal lige hen og modificere Torbens bil. Men så skal du have så bilen, selveste farven på bilen, den skal være hvid. Frost Ice. Ja, det er godt det der. Du lærer fra en mester. Du skal tage... Offroad. Ja, offroad. Og så tage en ned. Ja. Den her? Ja, dem der. Og så skal du gøre dem sorte. Ja. Sorte, ja. Nu er den rigtig fed. Kan jeg få... Hold da kæft. Hvad med Windows? Skal jeg lige tune den? Vinduerne. Windows, det skal være helt sort. Pure black. Sådan der. Ja. Jeg er jo pensionist, så. Ja. Er der en garage her? Ja, nej. Nej, det er der ikke. Nej! Det er politi! Nej! Hjælp! Hvor man vi er YouTuber for helvede, så kan du sgu da godt lige give os rank. Ej! Bedstefar for helvede! Bedstefar, du kommer tilbage lige nu. Vil du gerne sove i sofaen, hva'? Bedstefar. Er du okay, bedstefar? Hvad laver du? Du er dog, bedstefar! Kom! Ej, okay, undskyld! Eller hvis du går ind i admin-menuen, og så bare bliver ved med at scrolle ned, indtil du finder en, der hedder spawn ting. Ja, spawn ting, ja, der. Ja, og så skal du bare lige, skrive, kom nu, du kan godt lige spawn jeg har lige noget til, jeg prøver den. Okay. Nå, men det var fordi, der var en eller anden spasse, der bare skød os, og så lootede os. Så vi vil gerne lige have vores våben igen. Og jeg sværger også, det er ikke fordi, jeg løber. For at få våben. Er det ikke fordi, du er en løve? Hvad? Kan du mindst ikke lige spawne en monster truck til os? Men nu venter jeg kraftigt lige. Ja, okay. Værsgo lige. Ej, det er jo sådan en lille pisbil. Han forsvandt lige der. Hallo? Værsgo ud. Jeg træder lige ud. Jeg får helvede. Lad mig lige få lige, så kan komme med. Så for helvede. Ej. Hallo, Ralph. Så for helvede, mand. Ja, du kan bare tilbage. Jeg skal nok give dig ros, mand. Ja. Jeg skal nok give dig ros for admin abuse. Det der, du drenge. Ej, jeg giver dig ros for at være mega hurtig staff til at tage min admin case og rifle mig med det samme. Ja, og giv os de her biler. Ej, det skal vi ikke skrive, for så får han bare band. Nå, ja. Fuck, det er fedt, mand. Vi skal lige have lave noget mos eller sådan noget pis, mand. Jeg har fundet en monster truck. Har du fundet en... Nå, jamen er det ikke låst, eller sådan noget? Nej, det er ikke låst. Det er låst op for helvede. Men jeg er ikke så god til Lad mig køre. Ej, nu sidder den fast. Nå, hallo, du skal gå ind i TX for helvede, og så lige nu. Jo, for helvede. Altså, du kan ikke få det fri på nogen andre måder. Jeg carrier dig. Jeg carrier dig. Og så spawn en ny en for helvede. Ja, vi kan jo ikke komme fri. Kom nu, jeg har en pause. Nej! Ja, bliv her. Nej, ud af byen. Jamen, vi er lige i gang med det her. For helvede. Ja, vi så bare. Ja, slip ham der ud af bilen. Undskyld. Den sidder fast for helvede. Hallo, tyk i Magnus, kom væk. Hvor er du henne? Hallo?
Jamen, hallo TP lige bedstefar. Så alt hvad jeg har gjort for jer, det siger jeg bare nej tak til. Jamen, det er min ven, han siger nej. Det er bedstefar, han gider ikke mere. Jeg er usynlig. Jamen, carry ham lige. Carry lige bedstefar. Gå ind og klippe sko ud igen. Jeg er usynlig. Jeg er usynlig. Ja. Så må du til. Jeg ved det ikke. For helvede. Okay, så dreng, så alt hvad jeg har gjort for jer, det siger bare. Lidt skidt til nu. Okay. Du skal gøre toppen sur. Okay. Undskyld. Hvad så, bedste? Nå, det tror jeg vist også var nok for i dag. Hvis I kunne lide videoen, så like lige, ikke også? Og subscribe, for helvede.